at det her den grønne pige, det er et af de værker, der kommer til at være sådan signaturværker for fagudstillingen. Hvorfor det? Jamen det er jo simpelthen også noget med, at der er udvalgt de her tre billeder, som hver har deres farvetone, som er meget markant. Altså der er det grønne billede, der er det gule billede, og der er det rosa billede. Og det er valgt, fordi at de har sådan en... altså det grønne fylder rigtig meget i det her billede, og det gule fylder rigtig meget, og det røde fylder rigtig meget. Så det er ikke sådan et blandet udtryk rent farvemæssigt. Det er sådan virkelig, her har vi Willumsen grøn, ikonagtigt, eller sådan essensen af det. Og det er derfor, de tre værker egentlig er udvalgt, fordi vi studerer hver farve på den måde.